My Body is My Boss, det er simpelthen et program for dig som kvinde, hvor du får den viden og de redskaber, den inspiration, der skal til for at finde frem til at få glæde, vitalitet, energi, skønhed indfra, ud efter og udefra ind efter, og også sundhed på den lange bane. Og du får det på en måde, så det bliver lade sig gørligt. Det er noget, der kan integreres i den hverdag. Det er noget, du kan gøre på den lange bane. Altså ikke noget med afsavn, og du skal pine og presse og plage dig selv. Fordi det duer ikke. Og hvis du skal være skøn og dejlig og vital, det er fantastisk. Det kan man jo ikke, hvis man plager sig selv. Det kommer ligesom til at afspejles. Altså så ser man jo ikke glad, skøn og vital. Og det er jo noget, vi kvinder, vi godt kender. Det her med ikke at føle sig vitale. Ikke at føle sig med energi nok til det, vi skal i løbet af en dag. Ikke at føle sig rigtige, ikke at føle sig slanke nok, ikke at føle sig stærke nok, ikke at føle sig smukke nok, ikke at leve op til sine egne forventninger. Og det er jo det, der kan være så tungt og hårdt i den her verden. Det er nogle af de emner, vi angriber i det her, fordi vi ganske enkelt synes, det er ret vigtigt. Og vi vil gerne hjælpe dig til at nå tættere på dig selv igennem det her. Sådan så det er let for dig, det er hurtigt for dig, og du forstår dig selv i at leve sundt, som du kan lide det, selvom du er madglad, som vi er det i stor stil. Ja. Og også det, altså at du finder frem til, hvad der virker for dig. Så det kan godt være, at den måde Sara spiser og lever på, og det som hun skal gøre for at have det godt, altså være sund og glad og vital, og der hvor hun kan synde, uden at det giver problemer, det kan godt være, at det er noget andet, der virker for dig. Altså det er ikke sådan, at du får en one size fits all kur eller plan, du skal følge. Du får viden, inspiration og redskaber, og så hjælper vi dig til at finde frem til, hvad det er, der virker for dig, som du kan gøre og skal gøre, for at få den her sundhed, skønhed og vitalitet.